Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Bella Moda. Her er en super fed sandal, lavet i konjakfarvet olieret skin. Når man har den på, sidder den utrolig godt på foden, har remmen hernede i forfoden, krydsremmen op omkring vristen, og så kan man justere den her på spændende på siden. Den er dejlig blød at have på, selvom det egentlig er en høj sandal, da det er en kilesandal med plateau, og så er det lavet et materiale, der giver efter. Ned under bunden er der EVA-såler, så den også er stødabsorberende. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.